Status søndag aften. Nationen holder fri. Det gør vi ikke. Vi skal støbe i morgen, og vi har været så meget bagud siden onsdag. Ikke fordi vi ikke har arbejdet hurtigt, men fordi vi har skruet tempoet dobbelt op, fordi vi er ved at løbe tør for penge, og vi skal nå at lukke huset, inden det bliver vinter. Og før vi kan støbe det flade betontag, skal vi have støbt de indre vægge, der skal være beton. Dem er der en del af. Væggen omkring det store badeværelse, væggen omkring toilettet, en væg mellem stue og værelser, det lille badeværelse og endelig den ret komplicerede surferbad-te-køkken og reolvæg. Den gav problemer. Ikke så meget under støbningen. Den har vi efterhånden meget godt styr på. Problemerne kom, da vi skulle fjerne formene. Prøv at komme og se her. Det er virkelig dumme. På hjørnerne der er sådan nogle kroge her, som gør, at formen skal lirkes ind. Den her den skulle være 80 bred. Så tænkte jeg, det er smart. 10 cm der, 10 cm og 60 i midten. Det var rigtig dumt, for nu kan man ikke få den ud. Det skulle have været 10, 15, 30, 15, 10. For den der 30, den kunne man hive lige ud. Og så kunne man tage de andre bagefter. Så jeg aner ikke, hvad vi gør. Så se denne her. Den drejer faktisk denne her vej. Nu kan vi se her. Så denne her væg, den er blevet skæv. Ja, alt efter hvordan man måler det, så er den 8 mm til 1 cm drejet den vej. Det gør det lettere, når man skal tilpasse hylder her. Fordi så kan man lige køre dem ind i en vinkel. Men det var en fejl. Så mit råd er, hvis du skal støbe sådan noget her med pæreplader, medmindre du bare skal lave en lang lige væg, så skal du få Peris ingeniører til at lave en tegning om, hvad for nogle former du skal bruge hvor. Fordi omkring hjørnerne, der er det vigtigt, at man gør det rigtigt. Det gjorde vi ikke. Så der har vi en udfordring, og det værste, der kan ske, det er, at vi bliver nødt til at ødelægge en form. For at gøre det endnu værre, så herover, der har vi præcis samme problem gange to. Her er der kroge, men denne her er der kroge. Her er der ikke kroge, men... Og det bliver denne her vej, vi skal have den ud. Der skal vi bare lige have banket alt det her sovs væk. Men jeg kan jo begynde at banke det her væk, inden det hærder helt op.